Tak for det, Kim. Nu passer du på dig selv, og nu gør det godt. Kim? Ja? Er du derinde? Ja, jeg er hernede. Skal du bruge en kost? Ja, det vil jeg være super. 2 sekunder. Fandme effektiv, Kim. Penge i udsigt, så. Det er godt lidt meget. Jeg var fandme glad af ham, der teatermanden af Kim. Så var du manden, der fik den over 3.000. Super. Kim, eventen er altså slut. Ja, jeg ved det godt. Har du fået rengangsflip? Jeg er glad for at handle med dig. Og i lige måde. Og tak fordi jeg må få lov at filme, og det har jeg spurgt om, skal jeg lige sige. Det er bare helt i orden. Det er bare super, jeg håber, at det sker igen. Ja.